Good morning. Årlige Q&A, og I har stillet mig tusindvis af spørgsmål inde på Instagram. Jeg har udvalgt 15 af dem, og dem vil jeg svare på nu. Hvad ser du mest frem til i 2024? Hvis I så min sidste video, så ved I godt, hvor mange ting, der er lined op for os. Jeg skal giftes, vi skal til OL, vi skal flytte til Danmark og etablere os som familie. Det bliver meget, meget spændende år. Jeg synes, det er enormt svært at sige, hvad jeg glæder mig allermest til. Både mit bryllup og OL, det står rigtig, rigtig højt på listen. Altså, OL har været noget, jeg har drømt om for evigt. Samtidig så er mit bryllup jo også bare, altså, jeg har drømt om at blive gift lige siden jeg var en lille bitte pige. Det er to meget, meget store, gode kandidater til, hvad jeg ser allermest frem til i 2024. Men jeg tror nu nok, at det er mit bryllup, som står øverst på listen. Har du i nogle tips til kommende brudepar? Altså, vi står jo selv midt i planlægningen nu. Men jeg vil sige, at som mange af jer allerede ved, så er jeg i gang med at lave en bryllupsserie til YouTube. Og i den bryllupsserie, der har jeg skulle definere nogle forskellige punkter. Og det har faktisk hjulpet mig rigtig, rigtig meget. Men ellers så kan man søge på bryllup-huskeliste, og så kommer der en hjemmeside frem. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Jeg tror, den hedder bryllupsklar.dk. Der kommer der en hel liste frem af gode ting, som man skal huske at have med i overvejelserne. Noget andet er at mærke efter i maven. Da vi først begyndte at kigge på, okay, hvem skal med til vores bryllup, kigge på gæsteliste, kigge på, hvordan vil vi gerne holde det, og sådan nogle ting, så var der rigtig mange sådan, kunne vi mærke, at vi følte, at der var mange forventninger til, hvordan vi ville gøre, hvem der skulle med, hvordan det skulle holdes, skulle vi tage en mindre fest, og så et sted, der måske var lidt dyrere, men mere sådan lækkert, eller skulle vi tage et sted, som ikke kostede så meget, og hvor at, der så kunne være mange flere mennesker. Jeg tror bare, det er rigtig, rigtig vigtigt, at man kigger hinanden i øjnene og tænker, hvad er det for en dag, jeg har drømt om, det her skal være? Hvad er det for en dag, jeg håber, det her det bliver? Hvis jeg nu skal envision min helt perfekte dag, hvordan ser den så ud? Og jeg tror, det er rigtig, rigtig vigtigt at lytte til sig selv. Så lyt til mavefornemmelsen, og så google bryllupshuskeliste for at huske at have det hele med. Så er man rigtig, rigtig godt kørende. Glæder Amelie og Nicolas sig til at starte i skole i Danmark? Ja og nej. Ja, de glæder sig rigtig, rigtig meget, men de er super nervøse. Eller i hvert fald, Amelie er rigtig, rigtig nervøs. Nicolas har jo gået børnehaveklasse i Danmark, så han glæder sig rigtig meget. Han har jo sådan en drøm om, at det bliver ligesom, da han gik i børnehaveklasse, fordi han har en rigtig god oplevelse i den danske børnehaveklasse. Amelie, hun er nervøs, fordi hun har aldrig gået dansk skole før. Hun er nervøs for, hvordan det foregår, og det der med, at man skal i bad efter gymnastik, der var de begge to sådan lidt, yeah! Fordi det gør man ikke i Frankrig. Nu skal de til at skrive med blyanter igen og sådan noget, så det altså. Der er mange ting, der er meget anderledes, som jeg tror, man ikke sådan helt tænker så meget over, hvis ikke man har prøvet at gå i skole i et andet land. Så jo, de er nervøse, men de glæder sig også rigtig, rigtig meget. Hvad skal Emil, når han er færdig med OL og er kommet hjem til Danmark? Altså, Emil er faktisk uddannet. Han har en bachelor i idræt og sundhed, og så har han kandidat i læring og forandringsprocesser. Så han er faktisk højt uddannet og vil rigtig, rigtig gerne arbejde med noget inden for sport og teams, performance, altså hvordan får man det her hold til at performe bedst muligt. Det behøver ikke nødvendigvis være et sportshold, det kan også bare være en afdeling et eller andet sted, men jeg tror, at drømmejobbet for ham, det er at arbejde inden for noget sport. Jeg håber lidt på, at han kan komme ind i Dansk Svømmeunion, så han kan udvikle dansk vandpolo. Let's face it, dansk vandpolo, det er. Det kan sagtens tåle at blive løftet nogle niveauer, lad os bare sige det sådan. Du virker som et evigt positivt menneske. Meget inspirerende. Hvordan holder du humøret? Jeg blev rigtig, rigtig glad, da jeg fik den. Jeg har faktisk fået flere af sådan nogle, og tak. Jeg er overhovedet ikke evigt positiv altid. Jeg har også dage, hvor at jeg synes, det hele er noget møg, og hvor jeg bare har lyst til at ligge mig under min dyne og spise chokolade. Altså. Men jeg vil også være ærlig og sige, at jeg har taget et valg om at se positivt på tingene. Jeg har taget et valg om at tro på det bedste i situationerne og være tro mod mig selv, men også møde med verden med et smil. Jo mere jeg fokuserer på det at være glad og på de ting, der gør mig glad, jo mere jeg fokuserer på det, jo mere kommer den også til mig. Altså, så det handler, for mig er det et valg, altså der er det et aktivt valg, men det er ikke sådan, at jeg aldrig får de andre følelser, hvor jeg virkelig synes, at det hele er noget møg, eller hvor jeg bliver vred, eller hvor jeg bliver sådan frustreret. Det gør jeg tit, men jeg vælger også aktivt tage fat i den gode følelse og bruge den i min dagligdag. Hvordan skal jeres hus se ud? Hvilke farver og sådan noget går I efter? For eksempel indretningsstil. Jeg er ret vild med sådan en herskabsstil. De franske lejligheder med høje paneler og stuk i loftet og sådan nogle ting. Jeg elsker sådan noget. Altså jeg elsker det. Også fordi for mig er der også noget sjæl i det. Altså sådan noget nybyg og sådan nogle ting. Jeg synes, jeg er super fedt, og det er rigtig, rigtig altså vores lejlighed. Fedt, alt fungerer, fordi det er sprit nyt. Men ja, for mig personligt, så mangler der noget sjæl. Altså jeg mangler noget historie, jeg mangler noget sjæl.
Altså, less is more. Det er sådan virkelig mit livsmotto. Jeg behøver ikke særlig mange ting, men jeg vil bare gerne have nogle virkelig lækre ting. Og så kan I måske se allerede nu, at jeg er jo ikke sådan en, der er fuldstændig vild med farver. Jeg har nogle kunst, som har mange farver, og det synes jeg er fedt. Men mine møbler og min sådan indretning generelt, det er sådan lidt naturlige farver. Fordi det synes, det giver ro i mit hoved. Hej Nadia, jeg vil spørge om, hvordan det går med dit projekt Phoenix. Det går faktisk rigtig, rigtig dårligt. Så det går faktisk rigtig, rigtig dårligt. Så derfor så starter jeg forfra, når vi kommer til Danmark. Så går vi all in, fordi at nu har jeg også et bryllup at se frem til, og jeg skal være fuldstændig tilpas i min krop til min bryllup. Det er mit mål. Så, projekt Phoenix. Den er ikke god, så derfor så må vi starte forfra. Og det sker, når vi kommer til Danmark. Er du nervøs for de næste mange måneder som ægte solo parent? Jeg vil ikke sige, at jeg er nervøs, fordi jeg ikke tror, jeg kan klare det. Men jeg er nervøs for, hvordan børnene kommer til at tage det. Og jeg ved, at det er et stort savn for dem, at deres far ikke er her. Og jeg ved, at det bliver hårdt, og jeg ved, at det bliver et meget anderledes liv for os. Jeg tror også på, at det bliver godt. Så er jeg nervøs? Nej. Men jeg går ind til opgaven med en vis form for respekt. Fordi jeg ved, at det er en kæmpe opgave. Jeg ved, at det er rigtig, rigtig hårdt for børnene, at vi skal bo et andet land end deres far. De skal væk fra alt det, de kender. Altså, Alice har jo aldrig boet andre steder, så Alice er jo den nemmeste i det her. Fordi det er mere de to andre, som, du ved, de skal flytte tole. De skal ikke bare flytte skole, de skal flytte skole til et andet land. Og de skal flytte til et andet land, og de skal, altså, det bliver en kæmpe opgave, det her. Så nej, jeg er ikke nervøs, men jeg har meget, meget, jeg er meget bevidst om, hvor stor en opgave det er. Har I planer om et barn mere? Altså, det kommer meget an på, hvilken dag du spørger mig. I dag vil jeg sige nej. Ja, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, der kommer flere, men jeg vil også sige, at hverken Emil eller jeg er sådan 100% afvisende. Så måske, måske ikke. You never know. Hvad er dit yndlings skincare-produkt? Det er ligesom at åbne Pandoras æske. Jeg elsker skincare. Hvis I har fulgt med i lang tid, specielt på min Instagram, der sagde jeg allerede i november, at jeg var i gang med at teste et nyt produkt. I december, der har jeg så brugt produktet i 2 måneder, fordi at jeg fik det i oktober. I december begyndte jeg at se resultater. Nogle rigtig gode resultater, som jeg var meget, meget glad for. Og derfor så har jeg lavet et samarbejde med det her brand. Og det er ikke fordi, at det her det er et samarbejde, men det er faktisk blevet nogle af mine yndlingsprodukter. Det bliver offentliggjort i næste uge, hvis alt går vel. Jeg vil faktisk sige, at det er noget af det, jeg er allermest excited over i forhold til skincare. Altså det er et fantastisk brand, et fantastisk produkt, som jeg virkelig, virkelig... Det er første gang så lang tid, jeg kan huske, at jeg ikke har slået ud med urenheder under min menstruation for eksempel. Det har jeg faktisk aldrig prøvet før. Så jeg vil sige, at det er nok noget af mit yndlings skincare produkt. Tror du, I kommer til at savne Paris? Oh ja! Vi kommer til at savne Paris rigtig meget. Paris har rigtig meget at byde på. Jeg elsker byen, jeg elsker pulsen, jeg elsker det der med, at man bare lige kan tage på Louvre, eller bare lige kan gå over og spise frokost på en Eiffeltårn, så vi har lyst og sådan noget. Altså, det jeg elsker det. Paris er nok min spirit by, hvis der er noget, der hedder det. Jeg elsker Paris, så der, vi kommer helt sikkert til at savne det. Helt sikkert. Er dig og Emils forhold blevet dårligere af, at han har rejst så meget? Selvfølgelig har det påvirket. Altså, det har da påvirket. Men jeg vil også sige, når vi så er sammen, så er det meget mere sådan... altså intenst, og vi sørger virkelig for at udnytte den tid, vi så har. Men der er ikke nogen tvivl om, at jeg havde da ikke drømt om et liv, hvor at jeg skulle være alene med mine børn mere eller mindre hele tiden. Det havde jeg da ikke. Men jeg synes også, det er vigtigt at give plads til hinanden. Jeg synes også, det er vigtigt at... altså selvfølgelig skal der være en form for balance. Og lige nu, der er ikke nogen balance, fordi det er mig, der står med det hele, og Emil, der ligesom realiserer sig selv. Så det vil være dumt at stå og påstå, at der er en balance. Det er der ikke, men det kommer der på et andet tidspunkt. Jeg synes ikke, det er blevet ligefrem dårligt. Altså jeg synes, vi er gode til at snakke om tingene. Vi er gode til sådan at være ærlige og åbne over for hinanden og lufte vores frustrationer. Altså det gør vi også i det. Det er jo også frustrerende for ham, at vi er væk fra hinanden så længe. Så nej, jeg vil ikke synes, det er blevet dårligere, men det har da helt sikkert påvirket et eller andet. Og der er også helt sikkert en tid efterfølgende, hvor vi lige sådan skal ind i en rytme i at være to igen. Skal børnene gå til nogen sport i Danmark? Ja, det skal de. Altså vi har jo sådan en regel i vores hus om, at man skal gå til noget, hvor at man får pulsen op. Nicolas, han går til Fortnite, og det er fint, men der han fik pulsen op, så han skal gå til en sport også, hvor han får pulsen op. Amelie, hun vil gerne gå til kunst, altså maling og sådan noget. Det kan hun også godt, men hun skal også gå til noget, hvor hun får pulsen op. Vi synes begge to, at det er enormt vigtigt, at man får pulsen op bedre. Må man få et billede med dig, hvis man ser dig? Det kan I tro, I må. I skal bare komme over og sige hej og være søde og venlige, som I jo er altid. Ja, altså det gør vi faktisk tit. Altså det er, når vi er i Danmark, så er vi sjældent ude at handle eller noget, uden at der bliver taget et billede med os. Så det må man gerne. Og med den, så tror jeg, jeg lukker den af og siger tusind tak for jeres mange spørgsmål. Jeg har jo ikke noget en brøkdel af. Vi glæder os til at komme til Danmark.
Og jeg glæder mig helt vildt meget til at møde nogle af jer forhåbentlig, hvis I kommer over og siger hej. Og hvis I ser os, så kommer over og siger hej. Lad være med at tage billedet af smug, det er ikke rart. Men kom over og sige hej og få et billede med os, fordi det må man gerne. Men man må ikke tage dem i smug. Tusind tak, fordi I ser med, og jeg glæder mig helt vildt meget til at tage jer med på 2024-rejsen, fordi den bliver crazy. Hej.